Specielt luft-, vand- og jordvarmeanlæg, de kan jo køre meget på elpatron, hvis ikke man opdager det. Så bliver man kedeligt overrasket, når man får sin elregning, fordi så har den brugt alt for meget el i forhold til, hvad den skulle have gjort. Vi skal have kigget lidt på, om filtrene er rene, ekspansionsbeholderne er tætte og ikke er fyldte med vand. Vi skal sørge for, at der er lidt vand på systemet, så det kan køre. Og så skal vi selvfølgelig kigge på kompressoren, om den har det godt, om der er det kølemiddel, der skal være på, og om temperaturerne ligger, som de skal. En varmepumpe, der drifter optimalt, gør jo selvfølgelig, at du har et godt og sundt indeklima. Det er altid fornuftigt at få service på sit anlæg. Det svarer lidt til din bil. Jamen, hvis ikke du har fået den serviceret, så er der heller ikke nogen garanti. Her er der bare noget lovgivning, der siger, at har dit anlæg mere end 1 kilos fyldning, så skal den have et årligt eftersyn. Når nu vi er færdige med at lave service, så udfylder vi selvfølgelig en rapport, som du har som dokumentation for, at du har fået lavet service, hvis du skulle blive kontaktet af de offentlige myndigheder.